Hvad så allesammen? Velkommen til Krause FIFA, velkommen til episode 6 af min serie Ultimate Team Projektet. Og i dag forestiller det sig, hvor vi slap sidst. Vi havde lige købt Rüdiger til vores nye hold, og vi er faktisk på 100 kemi, tror jeg. Så det er jo spændende, men yes, lad os bare komme direkte i gang. Og her kan jeg så se det hold, vi skal ind i første kamp med. Vi kan så se Higuain. Det er desværre en sidste kamp for holdet. Og så kan vi se, at vi har lidt bronzespillere inde her, fordi at nogle af vores guldspillere, vi kan se Gassi og Gomes. Og faktisk også vores højre bak dernede, Germano. De er alle sammen lidt trætte, så vi giver dem lige en lille pause. Måske kunne vi godt sætte Gomes ind. Det tror jeg faktisk, vi gør. Men udover det, ja. Så er jeg ikke meget at sige, at lad os bare komme direkte i gang. Og således er første holdet, what the hell? Fuld Rosenborg hold simpelthen. Og bliver til fuck den, han vinder den. Var det vigtigt. Videre igen til fuck den. Hvem har vi indover? Ikke nogen, rigtig. Han er sat af. Han er sat af igen. Han er sat af hele vejen! Fuck den! Oh my god. I dybden til Higuain der. Higuain, kan det jo nå den? Hvem har vi med ind over? Ikke nogen. Vi tager bare helt tur med Higuain. Easy. Easy Higuain. Har han stadigvæk? Var det fuck den? Det var Akombora. Som vi har sat ham på midtbanen, fordi han... Den anden spiller var træt. Ja, den har du den der. Det er godt. Vi går ind. Så er der ham der ude på kanten. Kunne ikke lige få den der ud. Pereja er stadig i bolden. Vi går ind igen. Vi går ind. Hvad fuck laver jeg? Er det en lille rage quit? Et race quit er det simpelthen, og ja, yeah, det var tre meget nemme point, alfa igen, så ikke, tak skal du have, hvem end du var. Well, det var da pisse i tænder faktisk, at det skulle være sidste kamp for ham, at en eller anden idiot, der skralte til FIFA, som bare vælger race quit. Men okay, i det mindste fik mine spillere vist lavet fuldt op, ja det gjorde de, nu er de på fuld igen, og mine andre spillere mistede ikke så meget findes af det, så det er vel okay, men stadigvæk, Higuain. Damn. Farvel Higuain. Well, det her var altså, hvad der blev råd til. Carlos Bacca købte vi altså lige for 700 coins her. Det eneste, der sådan lige det tænder værd, det er 2 stjerner skills og 2 stjerner svagfod, altså. Hvordan fuck? Men stadigvæk, hans stats er virkelig god. 80 dribling, 77 fysik, 83 hurtighed og 83 afslutning. Og den der 65 aflevering, hvilket også er okay, så. Det kan man ikke gå helt galt i byen med, og det er jo bare lige imens, indtil vi sådan får lidt flere mønter. Men Bacca, velkommen til holdet. Således ser holdet nu. Desværre kun 95 kemi på grund af Pereja og Bacca ikke lige får det, de mangler, men det kan vi godt leve med. Så ja, lad os bare finde næste modstander. What? Hvorfor ligner hans hold et foot draft? Sådan lidt random spiller rundt omkring lige en team of season mål, man. Det er lige en hero der og så videre. Og ikke fuld kemi, men okay. Okay. Så han sådan i dybden til Gomes der. Gomes bare direkte. Har den stadigvæk? Pereja! Sådan der, det er godt vundet. Carlos Bacca. Du løber bare Bacca. Ikke afslut med venstre. Han kan ikke afslut med venstre. Op og tage den! Op og tage den! Bacca! Første kamp. Bacca 1-0. Lidt. Jeg ved ikke, hvad han laver. Faktisk, men... Damn! Gomes. Gomes. Gomes! What? Det var sejt. Fuck! Kinelli! Hele turen! Kinelli! Han er stadig. Gassi! Skyde fra! Det var okay! Han er stadig! Hvorfor tog jeg den? Hvorfor tog jeg den der? Er det en fucking joke? What the fuck? Bleh. Well, jeg har ikke så meget at sige, men... What the fuck? Men altså, okay, vi fortsætter bare. Og således ser sidste holdet så ud. Ikke særlig god kemi, men hans spillere i sig selv er rimelig gode. Altså både Aubameyang og Bolasie, Pereja og så videre. Så gode spillere, men holdet... Nej,
Vi burde kunne slå det. Det er godt spillet. Gassi, videre til Pereira. Hvordan fuck har vi den stadigvæk? Vi har den stadigvæk, Gomez. Oh my god. Hvordan fuck scorede jeg ikke på nogle af de chancer? Come on. Come on. Ikke sådan der. Godt, Kinelli. Sådan der, i dybden til Pereira. Pereira, nu skal der være kasse. Oh my fucking god. Han reddede den engang. Baka. Baka, sætter ham af fuldstændig. Baka. Baka. What the f... Ja tak. Lige efter, at Pereira har banket den største chance nogensinde. Baka. Næsten gør det til 1-0. Og så kommer, hvem? Pinato. Mine damer her. Og samler op. Baka igen. Baka. Så der fortsat spiller den af i næsten. Fuck. Oh my god, come on. Fuck. Fuck off. What the fuck? Åh nej, så er der rødt. Shit. Nu går det også helt galt. Nu går det da helt galt. Come on. Hvor er mit hold henne? Hvor er mit hold henne? Vi havde så styr på ham i første halvleg. Come on, Gomez. Gomez. Stadig en chance. Stadig en chance. Har han stadig? Sima, what the fuck? What the fuck? 3 gange i træk? Hvad skete der? Blev han disconnected eller livet han bare, eller what the fuck? Jeg ved ikke, hvad jeg skulle sige. Igen? 3 gange i træk? Well, mine damer og herrer, byd velkommen til holdets nyeste signing. Daniel De Rossi har vi så købt til midtbanen der, fordi at vi som sagt, altså vi har jo kun Kinelli nu. Som han er bronzespiller, og ja, ikke så fantastisk god igen. Selvom han ikke gjorde det okay for os. Og han var også træt, så jeg tænkte, okay. Vi havde 1000 coins, og vi købte altså De Rossi her for 1000 coins, hvilket er meget fint. Og ja, altså hans stats stiller roligt jo rigtig god at have dernede til lige at samle op og gøre alt det, hvad kan man sige, tag skraldet, gør det hårde arbejde. Det er Kinelli ikke lige helt god nok til. Så Kinelli, goodbye. Således er den her episode altså også ved at være slut. Vi kan se Rüdiger rødt kort og to uden kontrakter hernede. Vores målmand Consigli og Santon også. Så det er altså lidt, det er lidt noget lort. Det skal vi selvfølgelig lige have styr på i næste episode. Men ellers, ud over det, så ser holdet sgu, ja, bedre ud for hver episode der går jo. Så yes, ud over det, jeg er ked af, at den episode blev sådan lidt mærkelig. Altså, jeg kan ikke gøre for, at der er 3 i træk, der rage quitter. Jeg prøvede endda at tage den ekstra tredje kamp. Og så rage quitter han også. Men ja, det kan jeg jo ikke gøre så meget ved. Jeg kan ikke nå at tage en 4. kamp desværre i den her episode her. Men jeg skal nok få episode 7 ud af det vist. Vent, det her skulle da episode 5. Og jeg så episode 6 i starten, gjorde jeg ikke? Ups. Men episode 6, så skal nok komme ud så hurtigt som muligt. Men ud af det, så er der ikke rigtig andet at sige end at tusind tak fordi I så med jer sammen. Husk at like videoen hvis I nød den. Subscribe hvis I vil se mere. Og vi ses.